dagligdagen i sådan et husmandsted som det her kræver rigtig meget vand. Og virkeligheden var faktisk, at inden man begyndte at bygge sit husmandsted, så fandt man en placering i landskabet, hvor man kunne anlægge en brønd, som kunne levere rigeligt med vand ind til husholdningen, til madlavning, til rengøring, til tøjvask osv. Og man skulle også bruge vand til selve byggeriet. Men derudover så var det ret store mængder, der skulle bruges til husdyrholde. Alene en ko havde brug for at drikke mellem 60 og op til 80 liter vand om dagen, for at kunne levere mælk nok til en kalv, og når den også skulle malkes. Og 80 liter, det er 8 af de her spande, som skal fyldes og bæres ind bare til en ko. Her er der 80 liter vand, og det her det var så mængden til én ko. Og hvis man havde to eller fire køer, jamen, så var det den dobbelte eller firedobbelte mængde vand, der skulle bæres ind. Og hvis så man tænker på, at man også havde får og hest og grise, høns og duer, så var det virkelig en rigtig meget vand, der skulle bæres ind til dyrene. Det var hårdt arbejde, og det var meget tidskrævende arbejde, og tit så hjalp børnene.